Velkommen til mit breakdown af afsnit 3, Robinson 2023. Og hvilket afsnit? Det holdt hårdt. Og hold nu, at vi ender i øret. Hvis vi lige skal starte forfra, så det er jo en hård tid ude på øen. Vi er ved dag 7. Ingen mad. Så man kan godt begynde at mærke det, altså især de andre, jeg kan se på de andre store drenge, at det er hårdt. Jeg har det egentlig fint nok. Godt mærke, at man bliver mere og mere svimmel og sådan noget, men det går egentlig okay. Men så skal vi ud til dyst, og jeg ender med at sidde over, og det er anden gang, jeg sidder over. Jeg vælger det igen og melder mig på banen, at den kan jeg godt sidde over på, da vi får at vide, at det er intervalløb ned i den der grøft, og man skal ned i den her meget trange tunnel, hvor man skal grave sig gennem sand og sådan noget med økse i hånden. Og jeg er en stor gut, men jeg fortryder det også, da jeg ser jo, at der er masser af pause i det der 40 sekunder, og så er der 8 andre, der skal løbe, og så er det ens tur igen, så jeg havde jo fint klaret det. Det er virkelig ambivalent. Jeg har virkelig lyst til at være med. Men på den anden side, så kan jeg også godt se, og jeg har det her selvindsigt, som andre godt kunne lære noget af. Det har jeg. Og jeg kan godt se, jamen der er nogen, der kan løbe hurtigere end mig. Der er nogen, der kan kravle mere dræt igennem det der, den tunnel der, end mig. Der er nogen, der kan komme op og ned af er rampen bedre end mig, at jeg så har godt bolder, og det går lidt tabt her, og jeg ikke kan komme frem og kaste med de økse der. Men det er sådan, det er. Men jeg tror, man skal vide derude, som ser også, at Robinson, det er ikke kun de her dystre strider her. Der er så meget tid ude på øen, og det er det, det handler om for mig. Men jeg kan da godt se i bakspejlet, når man ser det her afsnit, at især mange af pigerne, de har jo virkelig meget fokus på, om man sidder over eller ikke sidder over, og det overrasker mig helt vildt. Men altså, pisse uheldigt, for vi kommer til at bruge så meget tid på at skal finde ud af, hvem der skal sidde over, og sådan nogle ting, hvis vi skal stå og diskutere det, og der er jeg bare skarp og hurtig, den tager jeg. Og det er ikke, som jeg sagde lige før, det er ikke, fordi jeg ikke har lyst til det. Jeg har virkelig lyst til at prøve det hele. Men det er fucking ikke Tivoli, vel? Altså, jeg behøver ikke prøve det hele. Men de klarer det virkelig godt, og vi vinder det her kilo fisk. Men som jeg også kan se i programmet, da vi kommer hen til øen dagen efter, og fisken lige ligger klar til os. Et kilo fisk fordelt på 8 fisk, hvor hovederne det nærmest er en tredjedel af hver fisk. Til 11 mand. Det er jo ikke vildt meget. Hvad får vi? 70-80 gram fisk hver måske, men det smager virkelig dejligt, og det er virkelig godt at få noget mad ned i maven. Det er i det hele taget utroligt rart, at vi har fået bål. Og det er fedt, at vi får et tændstål, da Johannes han er ude til forhandling. Det man ikke rigtig ser på tv, det er, at Ivan faktisk foreslår, at jeg også skal tage afsted. At jeg kunne tage afsted på den her forhandling, og det er selvfølgelig klar til. Simon var også klar, og Johannes var klar. Men igen, jeg er ret god til at tyde andre folks signaler og vibes. Hvor er man henne? Og jeg kan godt fornemme, at den kommer til at hænge over på Johannes. Og jeg undrer egentlig også Johannes at tage afsted, selvom jeg virkelig gerne vil have været afsted. Jeg vil gerne have mødt Kemal i den her forhandling her. Jeg sidder ofte med ret store beløb i forhandlinger, så den havde jeg nemt kunne klare mod Kemal. Johannes gør det rigtig godt. I store træk. Jeg synes, det er fedt at se ham. Han læser Kemal som på en eller anden måde spiller alt for, det er sådan lidt for gennemskueligt, når jeg ser det her. Det er selvfølgelig nemt for mig at sige her i sofaen,
Jeg synes, det er sådan lidt fornemt, at man kan godt fornemme på ham, at han bare vil, han gemmer det her goodwill, han giver en masse goodwill for at få noget stort senere. Og det eneste kritikpunkt, jeg har til Johannes med den her forhandling, der er, at han skulle lade tiden gå. Han skulle ikke give ham de to stemmer der. Hvorfor skulle han have dem? Også fordi det gav jo ikke rigtig Johannes noget. Og han skylder ikke Kamal en skid. Især ikke efter, at Kamal han har været så hård ved flere af vores deltagere. Ved Louise i starten, og ved Nynne senere, ikke? Altså, han skulle ikke have noget der. Og hvorfor give ham to stemmer? Men altså, sådan er det. Det er en vurdering, Johannes han tager lige i sidste øjeblik. Jeg ville ønske, at jeg havde sået der, fordi så var tiden med, at jeg gå ud der. Jeg havde ikke lyst til at få de to stemmer der. Hvad skulle jeg bruge dem til? Jeg synes, vi har et homogent hold, og jeg forventer, at vi ikke kommer øgeråd. Og jeg føler bare ikke, at jeg er i farezonen på det her tidspunkt. Og jeg tror, at den her forhandling den kunne være rigtig god for mig. Og kunne komme hjem og fortælle, at Kamal han gik efter de her to stemmer, og dem havde han sgu aldrig fået mig. Og det er 100. Det ender jo så også med, at Kamal han faktisk bruger de her stemmer på mig. Jeg kunne godt mærke, at han måske ville gå efter mig nu. Nu hvor Louise havde været igennem møllen, og Nynne havde været igennem møllen, så er det sikkert mig, der stod for tur. Men sådan er det nogle gange. Altså, jeg er sgu egentlig ligeglad. Kamal må gerne gå efter mig på det her tidspunkt i ekspeditionen. Jeg er jo ikke på hold med ham. Og på det her tidspunkt, nu tænker jeg kun på afsnit 1, 2 og 3, jeg tænker ikke på, hvordan Kamal er derhjemme nu. En dejlig mand, rar mand, en god ven, men i ekspeditionen der banner ham væk hver anden minut. Han skal bare ud. Vi taber så den her utrolig spændende fiskestangsdyst, hvor vi skal alt muligt igennem, og vi er bagud, og vi kommer tilbage, og lige ved at tage den til sidst, Johannes, han har faktisk fat i lykken, men fiskestangen, den er ikke god nok. Så vi skal øgeråd. Og som Martin han siger, så er det jo måske sådan nok at få ryddet lidt op. Få kigget lidt an, hvor alliancerne er henne og sådan noget, men det jeg så ikke lige havde overvejet, det var, at altså, jeg følte mig ikke helt sikker på det her tidspunkt. Jeg følte, jeg var sådan halvvejs inde i en alliance med Martin og Ivan. Men havde også hørt nogle rygter om, at der var en alliance, hvor jeg var overhovedet ikke var inkluderet. Men igen, det var rygter. Og de piger, jeg snakker med, de siger, at det er ikke dig, der røver ud og sådan noget. Så det skal du ikke være bange for. Og på den måde helt rolig. Jeg vidste, hvem jeg skulle stemme på. Jeg får også at vide, hvem jeg skal stemme på. Men kort tid inden, at vi skal afsted til øgerådet, så får jeg at vide, at vi stemmer ikke den vej alligevel. Og pludselig så skal vi stemme på Nynne. Jeg er i kæmpe dilemma her, fordi Nynne og jeg, vi har snakket rigtig godt sammen. Vi har lavet mange ting sammen. Vi lavede det her bambusgulv, bambusunderlag inde i shelteret sammen, som tog et par dage og kostede et par fingre. Tak, Nynne. Men jeg har virkelig ikke lyst til at stemme på hende, men det er den melding, jeg får. Og så kan man sige, hvorfor stemmer du ikke på dit eget? Men på det her tidspunkt, der bliver jeg nødt til, fordi jeg er usikker på, hvilken alliance jeg er med i, jeg bliver nødt til at vise, at de kan regne med mig. Så jeg bliver faktisk nødt til at gå på kompromis med med den jeg er og det jeg står for ved at stemme på Nynne, og det gjorde virkelig ondt, det tror jeg også man kan se. Det kunne jeg virkelig ikke lide. Jeg synes Nynne havde fortjent bedre, også fordi Nynne og jeg, vi står lidt i samme båd, vi har stået over et par gange i dysterne, og jeg synes det var uretfærdigt også med Nynne et par gange, hvor hun er den stærke pige, hun kunne sagtens have været med. Hun har været måske bedre end nogle af de andre piger i nogle af dysterne. Jeg synes, det er ærgerligt, at man ikke har den her selvindsigt også, og at det lige pludselig er hende, der skal prikkes på, og mig som de svageste. Gud ved dig. Og jeg tror, man som ser ikke skal lytte så meget til, at der er nogen, der går og siger, at det er ham, der er svag, eller det er hende, der er svag, fordi tit så er det dem, der har behov for at pege på andre, som egentlig er de svage, fordi de er usikre på sig selv og sådan noget. Så
Og det kan jeg da godt forstå, så vil man hellere presse den anden frem til at være den svageste, som er den, man skal stemme på. Det er svært. Jeg tager det ikke så tungt. Altså min taktik, det er jo at være mig selv, og stille og rolig, og være god med de andre. Være en god ven, og være en, man kan snakke med. Og det er forskelligt, på hvilket tidspunkt man er den svageste, og hvem der er den stærkeste, og sådan noget. Og det er op og ned, og man har gode dage, og man har dårlige dage, og jeg skal også sige, at jeg har jo ikke sådan super præsteret i nogle af dysterne. Jeg sidder over i et par dyster også. Så jeg kan da godt forstå, at jeg kommer i faresolen, hvis du kigger på det her med, hvem er den mest værdige, og sådan noget. Men det har intet med det at gøre. Fordi som jeg sagde i starten, dyster og strider, det fylder jo nærmest 2-3% af hele den tid, man er derude. Det er ikke det vigtige for mig i hvert fald. Så ja, men nynne ryger. Øv. Og til dig, Nynne, vil jeg bare sige, hvis du ser det her, det gør du sikkert ikke, fordi jeg har fået at vide, at YouTube, det er boomer, og det er noget for gamle mennesker. Men hvis du ser det, så vil jeg bare sige tusind tak for vores tid derude sammen. Vores snakke, vores grin, vores forundren over, at vi to skulle sidde over. Vi er lige så gode som de andre. Men det ved du, og det ved jeg, så det går nok. Og tak for din energi, din livsglæde, den du er. Altså positiv hele tiden, det kunne vente om. Nå, så gør vi bare sådan. Og, ej Tof, det er virkelig fedt, du siger sådan. Og, du er bare en god ven derude. Og jeg ønsker dig alt det bedste. Og glæder mig til, at vi ses næste gang igen, når du holder fest hjemme i din slotshave. Så tak for dig. Du er herinde ved Toften. Undskyld, jeg stemte på dig. Jeg er virkelig ked af det. Lige noget bonusinfo. Noget af det, man ikke ser i det her afsnit, det er jo, vi har en sjov situation med Hold Syd, efter de vinder den her fiskestangsøvelse her. Og der har været alt lidt bøvl omkring det her Nynne, han lavede til Kamal, og han ville ikke tage imod den og sådan noget. Altså, så på en eller anden måde, så han er jo god nok, Kamal. Så kommer han lige over og vil sige hej og sådan noget, og så, ej, det er jo god tv det her, ikke? Synes ikke det, siger han så til Nynne, jeg står lige ved siden og hører det så. Men alligevel så, så i stedet for lige at sige hej, Tofte, eller sådan lidt, tak for kampen, så gør han det ned på min mave, Kamal. What the fuck? Hej, Tofte, eller sådan, tak for kampen. Kamal for helvede. Du må ikke røre min mave! Jeg gider ikke at klappe på min mave. Jeg går heller ikke hen lige og vipper noget ved dig. Ja, tak for kampen, Kamal. Vel, det gør jeg jo ikke. Ja. Vi skal ikke være så hårde ved hinanden derude. Det er jo for sjovt det her. Det er selvfølgelig også alvor. Og man gør alt for at vinde Robinson. Men husk nu på for helvede, vi er inde i game mode, jeg er i gladiator mode, Kamal er i game mode, altså det er hårdt, vi er presset, kort lunde, det hele, og han er en fed person i det her fucking tv-show, husk nu det, PS. Jeg er stadigvæk med i Rumsund, yeah, episode 4, come on man, det er vildt det her. Jeg er med nu. Jeg vidste ikke, jeg var så tæt på at ryge ud.